Skål. I kaffe. Det er ved at være slut, og det er rimelig vildt, synes jeg. Sikkert år, det har været, ikke? Altså, det her år har været mærkeligt. Der er sket vildt mange ting, synes jeg. Rigtig mange gode, også nogle virkelig træls ting. Men der er ingen tvivl om, at det bedste, der er sket overhovedet det her år, det er ham her. Alban. Det er min lille Alban. Som jeg næsten lige har hentet, ikke? Og han blev født i oktober. Og det er min lille vaps her, som er en Lhasa Apso valp, der hedder Alban, selvfølgelig opkaldt efter Alban i Spektrum. Og så kan det godt være, der er sket en masse ting, der har været mega træls i 2022, men at det her er sket, det opvejer ligesom for alt andet, ikke? Så nu kan du sætte sådan og sove lidt igen i din kåre. Ja, læg det bare ned. Åh, her. Det var godt. Nå, men nu skulle det her ikke handle om min søde lille hund, selvom at jeg forventer, at I selvfølgelig gerne vil se en hel video, hvor jeg bare taler om Alban. Nej, det var lidt sådan en tanke på, at det her med, at 2022, det slutter lige om lidt, det betyder jo også, at et nyt år begynder. Sådan totalt, en dør lukker, en ny åbner. Nå, i hvert fald, så kan man sige, det her det har været et sindssygt godt læsår for mig. Jeg har i skrivende stund læst 147 bøger, tror jeg. Ja, 147 bøger. Og er i gang med en, jeg er færdig med lige om lidt. Den læser jeg færdig i dag. Når jeg i hvert fald op på 150 bøger, det er helt sikkert. Og det er for mig en personlig rekord, at jeg når op på 150 bøger på et år. Og som jeg har sagt mange gange før, og som jeg holder stadig fast i, så handler det ikke om, hvor mange bøger man læser om året. Det handler om kvaliteten af de bøger, man har læst. Og da 2022 gik i gang, der sagde jeg til mig selv, drop det der med at konkurrere med dig selv og læse mange bøger. Bare læs det, du har lyst til. Og det eneste, der er sket ved det, det er, at jeg har læst endnu flere bøger. Fordi kvaliteten har bare generelt været rigtig, rigtig høj på mange af de bøger, jeg har læst i år. Jeg har valgt bøger efter, at jeg tænkte, dem her kommer jeg til at elske. Så kan det godt være, at jeg ikke kan læse færdigt på et par timer, men jeg kommer til at elske dem. Og når man elsker bøger, og læser den på, man virkelig, virkelig godt kan lide, så læser man den også hurtigere, end man læser en tyndere bog, som man ikke rigtig har noget forhold til. Fordi man er investeret i historien og lyst til at blive i den. Så nej, jeg har kun læst flere bøger, end jeg gjorde sidste år. Sidste år havde jeg nok lidt en tendens til en gang imellem at vælge en kortere bog over en tykkere bog af ren sådan, det ser godt ud på min læseudfordring. Men det er ikke så nice. Så for at komme lidt til sagen, så skal jeg selvfølgelig også læse nogle bøger i 2023. Og der er sindssygt mange bøger, jeg ser frem til at læse. Der er ingen tvivl om, apropos den her lille Alba, der ligger hernede. Den alt overskyggende bog, som jeg glæder mig allermest til at læse 2023, som jeg virkelig satser på, kommer i 2023 i hvert fald, det er selvfølgelig Lyriderne, altså den femte bog i Spektrum-serien. Jeg glæder mig så meget. Jeg er i gang med at genlæse serien lige nu. Jeg har læst de første to, og jeg læser de næste, altså læser Leoniderne og Geminiderne, og så fortsætter jeg med Ursiderne og Kvadrantiderne i januar. Fordi jeg har besluttet mig for her i december, at jeg kun vil læse julebøger så vidt muligt, i hvert fald frem til 24. december. Det kan godt være, at jeg skifter over til noget andet. Men 2023 er der også en masse andre bøger, jeg glæder mig til at læse. Nogle af dem er ikke udkommet endnu, nogle udkommer, og nogle er allerede. Men jeg har taget udgangspunkt i 10 bøger, som jeg allerede har stående her på min reol, som jeg skal læse i 2023. Det er simpelthen højst på min TBR. Det betyder ikke, at jeg læser dem alle sammen i januar, men det er i hvert fald nogle bøger, jeg skal have læst i 2023. Så dem tænker jeg lige, jeg vil gennemgå for jer. Jeg skåler lige først i kaffe. I mit flotte Spektrum Kros. Det er kun et spørgsmål om tid. Og så har vi her om bagved, kan man se det. Har vi Nannas fine signatur i regnbue. Og så har jeg selvfølgelig valgt den med blå hank. Nå, det her bliver totalt vilkårlig rækkefølge, fordi jeg har bare lagt en stak på bordet, hvor jeg lige var sådan, hey, den bog, den bog, den bog, den bog vil jeg gerne læse. Så lad os starte fra en NAE. Her er bog nummer 1. Og det er Opiumskrigen af den her forfatter. R.F. Kuang. Måske. Opiumskrigen er en bog, jeg har haft stående siden den udkom på dansk. Og jeg har haft den på min TBR i flere år.
Hvorfor er den så med på din, den her skal du læse 23? Det er fordi, jeg ikke har læst den endnu. Det er også lidt løgn, fordi jeg har læst 77 sider. Og det gjorde jeg i foråret. Og det er Falco, forlaget Falco, der har udgivet den på dansk, som er super flot. Og nummer 2 er også udkommet på dansk, så det er jo bare med at komme i gang. Og jeg har hørt sindssygt meget godt om den. Både Amanda og Amanda, altså Bogdoktor og Harmoni, har elsket den. Lasse fra Hello Lasse har også elsket den, og nu har Christoffer fra Litteraturchok også lige læst og elsket den. Og generelt, altså jeg kan blive ved med at nævne nogen, som har elsket den her bog. Så jeg begyndte på den i foråret, og det var en dårlig idé. Jeg er ikke specielt meget til fantasy, lidt mere tungere bøger, når det er sommer. Der er jeg simpelthen lidt mere til noget let læsning. Og det er ikke let læsning, det her. Det er meget, meget tungt. Det er brutalt. Der er masser af krig. Der er sådan nogle mystiske kræfter. Det foregår et helt andet univers. Der er rigtig meget. Der er noget mytologi. Det er sådan ligesom asiatisk inspireret. Så jeg droppede den igen efter 77 sider. Ikke fordi den var dårlig, fordi den var virkelig god. Jeg var fanget af den. Jeg var bare slet ikke i humør til at læse den. Og det synes jeg var ærgerligt, fordi jeg ved, jeg kommer til at være ret vild med den her. Så den ryger på min TBR, og det bliver nok en af dem, jeg allerede vil læse i januar. Jeg skal huske at drikke den her kaffe, mens den er varm, jo. Nå, videre til noget lidt andet, men stadigvæk i et andet univers. Der har vi den her Vølvens Vej, som er et anmeldereksemplar fra Lindhardt og Ringhof. De var så søde at sende både den første og anden bog til mig. Det her det er den første, Snehild, som er nordisk mytologi. I sådan en fantasy-univers, og man møder den her, man følger den her karakter Snehild. Jeg har hørt rigtig meget godt om den, og jeg elsker nordisk mytologi. Det har jeg altid gjort. Det har gjort lige siden, at jeg gik i folkeskole, og vi havde sådan et forløb om det her med nordisk mytologi, og blev så fanget af det, og altså, hallo, Julie Valhall, hvem elsker ikke det, ikke? Så det her er 100% lige noget for mig. Hvorfor har jeg ikke læst den nu? Det er et rigtig godt spørgsmål, men altså, der er mange, der vil stå og sige det samme her, ikke? Den er i hvert fald på min TBR for 23, og også nummer 2 er helt sikkert også på min liste. Det bliver i øvrigt en tv-serie, tror jeg nok, snart. Så endnu mere årsag til at læse den. Oha, så har vi den her. Den glæder jeg mig også rigtig meget til at læse. Det er faktisk en bog, jeg har læst før, men det er meget lang tid siden. Og det er også lidt forkert, hvad jeg siger. Jeg tror nok, jeg har læst lidt af den selv, men så har jeg fået den læst op min folkeskolelærer i 4. klasse, måske, i sådan nogle læsetimer. Det er Hobbiten, Tolkiens Hobbiten her. Jeg har fået den her vanvittigt smukke udgave, som Tove Jansson har illustreret. Den har jeg fået af Gyldendal, så det er et anmeldereksemplar. Og den er sindssygt smuk. Altså, se lige nogle illustrationer i. Den har stofryg, altså, prøv lige at se. Den har fint, sådan stor skrift, hvis man kan se det, og der er små illustrationer i, og den er simpelthen så smuk. Og jeg har jo læst Ringens Herre i år, og det gjorde jeg i foråret sammen med Cecilie fra Bogbanden. Og det var mega fedt, fordi jeg har virkelig længe gerne vil læse dem, og det har Cecilie også, men ingen er altså rigtig kommet i gang med dem. Så tænkte vi, at vi ville godt hjælpe hinanden, og jeg kan faktisk, de står lige der, mine Gyldendal, virkelig flotte udgaver, som har illustrationer fra dronningen, eller Inge Hildgratmer. Så det gjorde vi, og jeg elskede virkelig bøgerne. Jeg var virkelig, virkelig positivt overrasket over dem, særligt først to. Den nummer 3 var lidt, men der er også rigtig meget krig, og der er alt muligt andet, som bare ikke er så meget mig. Og så tænkte jeg, ved du hvad, nu skal jeg simpelthen også have læst Hobbiten, men jeg havde ikke nogen ret. Jeg har en udgave af den, et gammel udgave. Og så kom den her, og nu skal jeg læse den. Så den er helt sikkert også på min TBR for 23 i den her udgave. Nå, ja, så er der også noget, det er også noget fantasy, det er bare noget middle grade fantasy her. Det er nemlig den her Chris Colfers, en magisk fortælling, som er sådan en rigtig eventyrbog. Sådan lidt, jeg forestiller mig lidt noget Brødrene Grimm-agtigt eventyr med nogle børn og ja, sådan lidt rigtig sådan lidt middelalderlig fantasy, simpelthen. Og det er et andet eksemplar fra forlaget Alvilda, og jeg er mega spændt på den. Jeg har kigget på den længe, og prøv lige at se, det er mega flotte, at man kan åbne her, så er der ligesom hul derind.
Altså, wow. Virkelig flot. Så den glæder jeg mig også til. Jeg ved ikke så meget, men jeg ved jo, at jeg skal læse noget middle grade i 23 år, for jeg elsker middle grade. Og der er den her helt klart en af dem, der ligger allerhøjst på min TBR. Så kunne vi tage en bog her, som er på engelsk. On Rotation, som er en bog, som er blevet anbefalet, hvis man elsker Grey's Anatomy. Og jeg elsker Grey's Anatomy. Jeg elsker generelt ting sådan med hospitaler. Altså ikke i virkeligheden. Ingen synes jo, det er super nice at komme på hospitaler. Men jeg synes, det er et mega spændende miljø. Og sådan nogle lægeserier her, og de her kirurger og sådan nogle ting, jeg synes, det er så spændende. Og jeg siger altid, nu er jeg journalist, og det er jeg meget glad for, og det er helt klart der, jeg skal blive. Men der er ingen tvivl om, at jeg vil ønske, at jeg havde lyst til at blive kirurg, fordi det er så sejt, ikke? Det har jeg desværre ikke sådan lyst til andet end sådan fascinationen af det, og det er nok ikke lige helt så godt, hvis man bliver kirurg, fordi man er fascineret, fordi ja. Men tilbage til bogen. Den her bog, den er totalt Grey's Anatomy-agtig, skulle det være. Det her, man følger nogle hvad hedder det, praktikanter, eller hvad man kalder det, på et hospital. Og den ser mega fin ud, og jeg blev super fanget af forsiden, og så det her Grey's-vibe her. Den vil jeg helt sikkert også læse. Det er sådan en, jeg godt kan forestille mig, at jeg kommer til at læse en gang til sommer, eller sådan foråret i hvert fald, fordi det er noget lidt lettere og sådan contemporary-agtigt. Så, yes. I 2022, der er jeg blevet fuldstændig forgabt i V.E. Schwab. Tror jeg, hun hedder, ikke? Jeg læste hvad hedder det? Nå ja. Wow. Jeg læste The Invisible Life of Addie LaRue. Elskede den virkelig højt. Så jeg ser også Gallant. Var også helt pjattet med den. Så jeg måtte købe mig noget mere. Og det blev så The Savage Song. Eller jeg købte både nummer 1 og nummer 2. Det er nemlig en del af en duologi. Men det her, det er altså den første bog i den serie. Som måske hedder The Savage Song, det er faktisk lidt tvivl om. I hvert fald så er det en serie, og det er den første. Og jeg vil rigtig gerne læse den her, fordi jeg har lyst til at læse mere af den her forfatter. Og den her, den tror jeg også var god, og jeg kunne godt lide tanken om det der med en duologi, hvor det er to bøger, man skal læse i en serie, så man ikke ligesom, det er sådan, det er ikke en lang serie, du skal til at forholde dig til, hvor du skal kunne huske hele plottet, men det er heller ikke bare en standalone, hvor det er sådan, nå, det var det, fordi både Addie LaRue og Gallant kunne jeg sagtens have brugt mere af, ikke? Så dem glæder jeg mig også rigtig meget til at få læst. Så har vi et andet eksemplar mere fra Alvilda, og det er Ildtyv. Ildtyv er en serie, som jeg har kigget på længe, men aldrig kigget på den på en måde, hvor jeg tænkte, ej, den gad jeg vildt godt læse. Årsagen er, at jeg ikke ved noget om den. Eller, jeg vidste ikke noget om den. Men det er jo Nicole Boyle Rødtnes, der har skrevet den her bog, som jo er forfatteren til Rød og Blå. Og Rød og Blå er jo en af mine yndlingsserier. Det er altså den fedeste dystopiske serie. Og jeg er faldet så meget for Nicoles skrivestil, at da vi så var på Bogforum, var jeg hen og snakke med de her søde folk fra Alvilda, som jeg jo havde inviteret mig til den her udgivelsesfejring af Rød og Blå 3, og som jeg har anmeldt bøger for før og stadigvæk gør. Og så faldt jeg i snak med en om den her Ildtyv. Det her, det er den første bog i Ildtyv-serien, og den her, den hedder Over Sløret. Og det er en dystopi, som handler om, at ild ligesom er en form for valuta, og det er kun de rige, der har råd til den gode ild, som man simpelthen kan trække vejret. Og det lød mega spændende, da hun fortalte om det. Og så var der en, der siger, faktisk så var det hendes favoritserie af Nicole Over Rød og Blå, og så var jeg fanget. Så sammen med Ordharmoni Amanda, så blev vi enige om, den her, den er vi simpelthen nødt til at have fat i. Og der var de søde folk fra Alvilda så dejlige at sende den her til os begge to, så vi kan få læst den. Så det kan være, vi skal have et lille body reader den her måske. Hvem ved. I hvert fald glæder jeg mig sindssygt meget til at få læst noget mere af Nicole. Og det bliver så den her. Nå, så har vi kun 3 tilbage. Og det er også lidt blandet, jeg der er tilbage. Den første, jeg lige vil trække frem her, det er den her unge Mungo,
som klart er kommet med mig hjem på grund af min søde ven Christoffer. Litteraturschok. Fordi han elskede den her, og da jeg så læste flere steder, at den var perfekt til folk, der kunne lide et lille liv, ja, så var det ligesom der, vi endte. Fordi jeg elsker jo, elsker et lille liv. Anna fra Anna Fordyber sig har også lige læst den og elsket den også, og har set flere, der egentlig synes rigtig godt om den her bog. Det handler om det her med at være homoseksuel, tror jeg, i en tid, hvor det måske ikke lige er så accepteret, og i hvert fald at finde ud af de her ting. Jeg ved faktisk ikke så super meget mere om den, men den ser virkelig skøn ud, og hvis den har bare den mindste smule lille liv over sig, måske ikke helt så brutalt, det ville egentlig være fint nok, men så er jeg i hvert fald solgt, og den skal jeg læse i 2023. Den er snart tom nu. Jeg har købt sådan en havn. Få en lille sidehistorie her, fordi France. Jeg har en Nespresso-maskine, og der var jeg løbet lidt tør for nogle kaffekapsler, også selvom min bedstforælder har været sød og give mig en mega nice juleklænder, hvor jeg får en kaffekapsel til Nespresso-maskinen hver dag. Mega nice. Så var jeg lige over til weekenden, og der var jeg lige inde i Nespresso-butikken og købte nogle forskellige typer kaffe, og så var der en med hasselnød, og jeg tænkte, ja, det prøver vi, det lyder da meget sjovt, og den er sygt lækker. Det var bare det. God kaffe. Nå, de sidste to bøger. Lad os tage den her. Det er også et anmeldereksemplar. Det er The Atlas 6, som er et anmeldereksemplar fra Politikens forlag. For det første, sindssygt smuk bog. Virkelig. Og det er lidt af en heavy en. Jeg ved faktisk ikke engang, hvor mange sider det er. Men jeg tror ikke, den er så lang, som den ser ud. Den er 520 sider, så det er sådan til at overskue. Og det er også en bog, jeg har haft på min TBR længe. Jeg har godt nok hørt lidt blandet om den, så jeg er lidt spændt på den. Men jeg går virkelig ind til den med følelsen af, at jeg skal læse en nice omgang fantasy-dystopi-agtig. Igen er jeg ikke helt sikker på, hvad den handler om, fordi som I måske ved, så læser jeg ikke de her pausede tekster. Og den her kom jo bare dumt med en af mine brevsprække. Sådan en har jeg ikke, men det siger man. Og jeg glæder mig helt meget til at læse den, og jeg er mega glad for, at danske forlag er begyndt at oversætte så mange bøger, som er sådan, selvfølgelig er det nogle hypede bøger, men nogle lidt anderledes bøger, man måske tidligere har oversat. Så mega fedt, at Politikken har gjort det, og jeg glæder mig rigtig meget til at få den her læst. Og det er nok også en, jeg kommer til at læse her til vinter, eller så venter jeg helt til efteråret igen. Så lad os satse på, at jeg får læst den i vinteren, ikke? Er I klar til den sidste bog, som jeg skal læse i 2023? Bum, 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 bum. Det er den her. Til Paradis, som er den her forfatter, Hanya Yanagihara. Ja, jeg ved ikke helt, hvad man udtaler hendes navn, men det er forfatteren til et lille liv. Og det kan man også godt lidt fornemme, der er sådan lidt samme sådan stil over det, måden den er lavet på. Åh, den har jeg glædet mig til, lige sådan jeg læste Lille Liv i sommer. Fordi jeg var simpelthen nødt til at have noget mere. Og den er lige udkommet på dansk, og den får virkelig gode anmeldelser. Og det er sådan en lidt en blanding, tror jeg, det her med noget dystopisk twist. Så det er meget spændende. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt meget til at få den læst. Og ja, det er jo en heftig omgang, men det der kort med den her. Så fint. Ja, så igen, jeg ved ikke rigtig andet end, at det handler om nogle mennesker, der ligesom går igen og ned med noget AIDS, og der er nogle forskellige tidsperioder, hvor man ligesom følger de her folk. Og det er nok for mig, at det er et lille liv, forfatteren. Jeg kan kun blive skuffet, næsten, fordi jeg elsker virkelig et lille liv, men jeg glæder mig alligevel. Og det var det. Her har vi bunken. Kan man se den? Det er 10 bøger, jeg skal læse i 2023. Det er nok ikke de eneste bøger, jeg kommer til at læse. Jeg satte så stærkt på, at jeg kommer til at læse både dem og mange flere, ligesom jeg gjorde i 2022. Fordi det er alligevel blevet til 150 bøger, siger vi nu. Ja, 147 bøger, men lad os nu se, om ikke det kommer op på 150.
Og så glæder jeg mig til at se, hvad I skal læse derude, og hvad I kommer til i hvert fald at have på jeres TBR for næste år. Og så lad os se, om det her det, kommer til at holde. You never know. Men på dem, så vil jeg tage resten af min kaffe. Og så vil jeg simpelthen gå herover og sætte mig i stuen. I hvert fald over i min stol. Og her vil jeg sætte mig. Og så vil jeg fortsætte min decemberlæsning af den her Pigen, der reddede julen, som er et eksemplar fra forlaget Albert. Og så vil jeg sige, at min lille hund ligger her og kigger. Og så vil jeg bare sige, håber I skal læse nogle virkelig nice ting, og at I måske kunne få inspiration til nogle af de bøger, I kunne overveje at læse i 2023. Vi ses derude. Ha' det godt.